Fila Cleaner er til den løbende daglige rengøring. Det er et super skånsomt produkt, som faktisk ikke efterlader sæberester og har en neutral pH-værdi. Det er derfor super velegnet til faktisk alle overflader. Det kan bruges på laminat, det kan bruges på træ, og det kan selvfølgelig også bruges på fliser og alle øvrige armaturer og andre produkter, man har i sin daglige rengøring. Derfor anbefales Fila Cleaner også til særligt sensitive overflader. Det skal blandes op med varmt vand i forholdet 1-200, det vil sige en lille bitte hættefuld i en kæmpe spand, så det gælder om at være nærig med det her produkt. Og så er det selvfølgelig biologisk nedbrydeligt, som de fleste af Filas øvrige produkter også er.